Prøv lige at komme herover. Jeg skal lige tale med mig, fordi hvis jeg kender dig ret, så ligner din have lort. Så prøv lige at komme med mig, for jeg har taget nogle ret fede produkter med i dag. Så er det lige lidt vigtigt lige at pointere, at den her video, den ikke er sponsoreret af Bosch. Det har lige lovet lige at sige, så er vi bare lige det på det rene. Noget, der er lidt fedt med den her plæneklipper fra Bosch, det er, at den kører 100% på batteri. Så ikke nogen ledninger, ikke noget bøvl. Hernede sidder batteriet, sidder der en switch. Lige nu er den slukket. Nu er den tændt. Du kan også tage den her switch op, og hvis man har børn derhjemme, så er det rart nok lige at kunne ulykkesikre ens græsslåmaskine. Noget, der er lidt fedt med den her nye græsslåmaskine fra Bosch, det er, at den slet ikke larmer. Jeg synes bare, det ser sådan lidt fedt ud at have sådan en høreværn på fra Bosch. Bosch har lige lavet noget, der hedder Power for All. Det betyder, at samtlige batterier virker til samtlige redskaber. Så du kan tage dit batteri fra din græsslåmaskine, så kan du smække det over i din hækkeklipper. Men prøv lige at se, om det virker. Det er fandme nemt. Bossman! Det er el. Så synes jeg lige, vi skal prøve at trimme min hæk. Snor lige. Som I kan se, så kan den her altså flække en hæk. Og du kan sagtens køre i 80 minutter, som batteriet kan holde, for den vejer kun 2,5 kilo. Bossman! Jeg henter noget. Det er en seriøs hækkeklipper, det her. Og nøjagtigt som med græsslåmaskinen, så tager du batteriet ud af din lille hækkeklipper, og så putter du det over i din store hækkeklipper. Og så er du eddermame klar til bare at klippe nogle kæmpe træer. Bossman! Yes! Bossman! Det, der er fedt med den her, det er, at den også lige kan vinkles. Så hvis du har sådan nogle store hække, store træer, der lige skal have en stusning, og hvis du er modig nok, så går du limbo. Bossman! Hvis du vil være en ægte bossman, du ved sådan en, der har styr på sit havegrej, du ved sådan en ligesom mig, så kan du hoppe ind på Coolshop lige nu. Fordi vi har tilbud på alle de her fede bossprodukter. Nu vil jeg så gå ud og fikse resten af Coolshops græsanlæg med mine bossprodukter, som en rigtig bossman. Not sponsored.